Var du bange for at dø? Ja, altså jeg havde sådan, jeg tænkte, hvis jeg lukker øjnene, så kan jeg så åbne dem igen. Vi er på Frederiksberg Hospital. Altså, hvor det går her. Det er 4 måneder siden 53-årige Bodil Jørgensen lå i respirator og svævede mellem liv og død efter den alvorlige ulykke. Se, så kommer du ind og arbejder med noget muskelværk herinde, ikke? Jo. Ja, så giver det mening. Ah ja, nu kan jeg mærke. Nu kan du mærke. Jeg tænkte lige da det var sket, at jeg ikke kunne komme op. Altså, jeg kunne ikke rejse mig ikke engang på alle 4, og jeg tænkte, det var da mærkeligt. Og så begyndte jeg ret hurtigt ikke at kunne trække vejret, altså få luft. Og det, så tænkte jeg, nu lægger jeg mig lige ned i det her græs. Hun ved ikke, hvor slemt det er. Ingen ved, hvor slemt det er. Hun bliver kørt i ambulance til Sydvestjysk Sygehus i Esbjerg, og derfra overført til intensivafdelingen på Odense Universitetshospital. Jeg var langt væk. Jeg var ind og ud af bevidsthed sådan i de første timer. Og så bliver man jo morfineret ret hurtigt på grund af smerter. Og så bliver man træt. Altså, jeg var utrolig sov meget, tror jeg, også i starten der. Og når man så slår øjnene op så, og tænker sig om, og ikke ved særlig meget, fordi ingen vidste rigtig noget endnu, før jeg ligesom landede i den scanner, hvor man så kan kigge igennem hele kroppen. Bodil Jørgensen er i livsfare. Samtlige ribben er brækket. Der er brud på hofte, skamben, bækken. Begge kraveben er brækket. Det ene knust i 7 stykker. Hendes lever og nyrer er perforeret. Begge hendes lunger er klappet sammen. Der har jeg nogle døgn, hvor jeg synes, det går begge veje. Altså, hvor jeg både er meget træt og tænker meget over livet og over døden. Og kan jo ikke kommunikere med nogen om det, så det er meget min egen fantasi og alle de tanker, man får. Jeg fik meget morfin, og jeg hallucinerede så kraftigt på det der morfin. Det var ligesom at være i et mellemrum mellem her og der. Altså der. Jeg oplevede så mange ting i den der underlige passage der, som jeg skulle igennem for at kunne trække mit eget vejr.